Velkommen alle sammen til en gang Simple Plans sammen med Leonard Gamer her. Vi er igen kastet os over vores allesammens favoritspil, Simple Plans. Og i dag skal vi da i gang med at teste nogle fly. Så lad os da kaste os ud i det. Jeg ved ikke lige, hvad det her det er for noget, men spændende, det ser den i hvert fald ud. Ja, den er da... Det er den. Skal vi ikke prøve at se, hvad den kan? Vi har glemt, hvordan man spiller. Den gør ikke rigtig noget, og den, udover den larmer. Nu gør den noget. Så skal vi prøve at se, om vi kan få op. Hvis jeg råber lidt, så er det fordi, at jeg har headset på, og det larmer ekstremt meget. Prøv lige at flytte, så det var meget bedre. Så kom nu op. Sådan, så er vi oppe i luften. Yes, sirree. Den er rimelig godt lavet, men hvad kan den? Vi vil have fly, der kan noget. Udover larmen. Har vi noget? Action. Hvad er det? Oh shit. Hvad var det? Vi aktiverer det hele. Det var fået... Nej. Okay, vi prøver lige igen. Og så den her gang, så prøver vi lige op fra i luften. Ikke? Jo. Den er meget stille, når den ikke er tændt. Ej, den er høj, mand. Nej. Vi kan alle sammen lige en helikopter, men jeg er sikker på, at vi skal måske ikke starte i luften. Vi prøver lige noget andet her, ikke? Som jeg prøvede at sige, vi prøver lige en gang til med en helikopter. Startet for, hvad jeg er fuld power. Hvorfor tænder? Wow, bullshit, godt. Okay. Luk de døre! Det trækker. Luk de døre. Hvordan fanden lukker man de døre? Okay, sådan slukker du. Okay, vi bliver nødt til at flyve med åbne døre. Hold lige op, tak. Hold lige op. Så. Ro på mulle. Nej, nu skal du ikke vende på hovedet. Nu skal du ikke være en bitch over det her. Kom nu. Ved sgu ikke rigtigt, hvordan... Er det sådan en helikopter? Nej. Min ører, man. Jeg kan ikke lide den her. Vi prøver en anden. Så skal vi ud og køre i kampvogn. Kampvogn. Hvordan drejer man? Ja. Maskinvær. Så bakker vi der bare. Det skal ikke komme ind på det. Den var udstyret med et eller andet. Prøv lige igen. Prøv bare lige igen, ikke? Rolig nu. Nej! Vi prøver ikke i træet. Nå, lad os så se, hvad vi har. Vi har... Hvad er det? Okay. Vi har machine guns. Inferno. Nu kan jeg ikke... Hvad sagde den? Det er propeller! Ha! Nej. Okay. Ja, der er problemet derovre. Batman! Yes, vi er ude at køre cruise i Batmobilen! Den er fed! Skal vi se, hvordan den ser ud udvendigt? Den er lækker, den er så lækker! Hold nu kæft, det er godt lavet det der! Og så har vi jet på! Hvem fanden smider en jetmotor på en bil? Den kan flyve! Og den kan falde. Vi prøver lige at se, hvad vi kan se her. Kom nu, drej. Turn, motherfucker. Turn. Vi skal ud og køre en lille tur. Taking a nice stroll in the park. Yes. Nej, du må ikke springe i luften allerede nu. Den er så blæret lavet. Prøv at se. Den er så blæret lavet. Det er helt vanvittigt. Ham, der lavede den, han burde faktisk... Hvad sker der nu? Ej, så hold da op. Skete ingenting. Ham, der lavede den, han burde faktisk få en lille æsk chokolade eller noget. Altså, we roll, yeah. Ej, den er fandme i orden lavet. Ja, bare den... Ja, den... Ja. Ja, okay. Så, sidder herinde. Så, kom så. Så kører vi. Og lige... Jeg gider ikke engang. Jeg gør ingenting. Det var ikke meningen. Og jeg tænkte det nok, og jeg vidste godt, hvad I ville sige, og jeg har selvfølgelig gjort det, som I bad om. Kan den flyve? Og det finder vi ud af nu. Først så sætter vi lige noget fart på. Og så... Yes! Ja! Jo! Vi prøver lige det en gang til. Ja!
Den skal nok bare have en flyvende start. Det tror jeg ikke, den skal. Nej. Okay, jeg ved simpelthen ikke, hvad det her det er. Men jeg ved ikke, hvad det her det er. Men den ser rigtig vild ud. Og jeg ved ikke engang, om den kan flyve, eller hvad den kan. Vi prøver. Den er fandme hurtig. Wow. Ej. Den er rimelig imponeret. Jeg ved ikke, hvad det er. Har den noget andet? Activate. Intet. Ingenting. Har vi måske ikke været? Og det er forkert knap. Det har den side af de hen. Jeg sidder foran eller andet. Ej, den er psyko. Men ja. Retracting landing gear. Nu kan jeg ikke få den til at holde op. Jo. Hold nu kæft. Ej, når den er sådan her, ikke? Og det er anime imponeret lavet. Det skal I sgu lige. Vi giver den lige lidt mere power. Kan vi komme igennem broen? Den er... Det er den. Nej, forkert vej, mutter. Nej, jeg vender på hovedet. Hvad? Kan den? Hvorfor? Hvad laver den nu? Vi prøver lige en gang til, ikke? Sådan. Så er vi fart på. Kan vi flyve igennem? Jeg elsker det. Jeg ved ikke, hvad det her er, men den ser den onde lyn med fed ud. Den svæver. Det her, det er en genre, der hedder dieselpunk. Kan vi se, hvad du kan? Nå, det er deroppe, okay. Ej, den larmer da lidt for meget. Vi aktiverer grupperne. Nej. Dieselpunk larmer meget. Kom nu, drej. Det ser skidt ud, det der. Jeg tror, man skal have høreværn på for at sidde herinde i. Så jeg kan ikke høre en skid. Det er så højt i mine ører, det er helt vanvittigt. Dem, der har sat i sådan en fly som den her, de må være pisstøv eller et eller andet. De vil i hvert fald ikke kunne høre, hvis du kan komme efter en. Så skal vi lige prøve at se med al den her distraktion her, om jeg kan komme igennem den her hul her. Og jeg gør det, Og sådan fjerner man en bro. Jeg aner ikke, hvad det her det er, eller hvordan den fungerer. Eller, nu er vi på hovedet. Hvad sker der lige? Jeg elsker det. Den flyver. Nej. Op. Og så sprang den i luften. Det bliver bare ved. Sådan. Så har vi den her nede på jorden, hvor den egentlig hører hjemme. Og kan vi prøve at sætte fod på den? Ej, mit øre. Den flyver endnu. Næsten. Den flyver. Nej. Så er der ild i. Den er lige i live. It's alive. It's still alive. But it cannot fly. Vi prøver lige igen. Så. Kom nu. Fly. Nej. Der har vi problemet. Det her er Eve fra Wall-E. Jeg tænker, I har set den. Den der animations-Pixars film her. Og så er der simpelthen en, der har bygget Eve. Men nu skal vi lige finde ud af, hvad den kan flyve op af. Men det skulle du ikke nu. Vi skal lige finde ud af, rolig nu, Mulle. Vi skal lige finde ud af, hvad du kan. Der er lys på. Der er meget lys på. Er der ikke noget? Gear. Ja. Hello. Hallo. Er du bare en raket? Jeg er ret sikker på, at det ikke er sådan, du skal gøre. Vi slukker lige alle. Hvad fanden laver du nu? Jeg gør virkelig ingenting. Den drejer bare rundt. Jeg har en idé. Gid da lige der. Vi prøver lige igen her. Så er vi bare fløjen. Og vi flyver op her. Og så gør vi lidt mere. Og vi falder lige så stille, men se her. Jeg elsker det. Vi slutter af med den her. Den er blevet kåret til
den hurtigste fly nogensinde i Simple Plane. Så lad os da bare finde ud af, om den er det. Ah, den larmer i hvert fald, det må jeg sige. Ej, den larmer rigtig meget. Åh, for satan. Den bliver bare ved og ved og ved og ved. Den er bare ikke til at styre overhovedet. Ej, den larmer. Jeg tror, det her det er Max. Vi kan vist ikke så meget andet. Dybt, dybt skuffet. Jeg kan ikke engang dreje. Hvis vi nu flyver opad. Okay. Jeg gør ingenting. Sluk det lort. Så, jeg har slukket. Tak for denne gang her i YouTube. Jeg håber, I kunne lide denne her lille episode af Simple Plans. Den blev måske lidt længere end de andre, men jeg hygger mig simpelthen så meget med det her spil her. Så hvis I har lyst til at se mere af Simple Plans, så husk at give den her et kæmpe like. Husk at trykke på den lille kommentarknap. Ikke kommentarknap. Subscribe-knap. Husk at trykke på den, hvis I ikke allerede har gjort det. Og den der klok der, den er åbenbart vigtig. Jeg har hørt rigtig mange blabber løs om. Så også tryk på den af uvisse årsager. Indtil næste gang. Bye.